Hos House of Foods har vi bemærket en stigende efterspørgsel på bæredygtige og økologiske alternativer i de senere år. Og derfor er vi stolte af det samarbejde, vi har med produktionen af Vesterhavskyllinger, som ikke kun lever op til, men også overgår forventningerne til kvalitet og bæredygtighed. Vesterhavskyllingen er en dansk og økologisk velfærdskylling, som lever i fantastiske omgivelser i Lønstrup. De lever i skoven ud til havet, hvor kyllingerne har masser af plads og et udeareal på 4 kvadratmeter per kylling. I skovbunden er der sået skønne smagfulde krydderurter, som kyllingerne går og spiser af. Og det kan man smage i kødet på grund af urterne, men også fordi det er en velfærdskylling, som lever i gennemsnitligt 70 dage. Det er kyllinger, som har et langt bedre liv med fri adgang til naturen, frisk luft, sollys og skovbund med urter. Med Vesterhavskyllingen tilstræber vi at give vores kunder en helt unik oplevelse, hvor nøgleværdier som kvalitet, bæredygtighed, dyrevelfærd og økologi er i centrum. Vores dedikation til disse principper afspejles i produktet, og vi er glade for at kunne tilbyde en mulighed for at vælge ansvarligt, uden at gå på kompromis med smag og kvalitet.